Hold on. Titta på pappa. Titta. Hej pappa. Kom. Det bliver Det svært. er jo raperbukser. Ja. Så nu kan du prale af, du har været en tur på månen. Hallo? Hallo? Hvor er det? Ja, hier, den randige rovriddere. En lille arbo, En glupskæng. det må man sige. Den har alle tre kroger, har det siddet og fejret mig inde i kæben på. Ja. Det er den af det her. Nej. Klarer den. Den har en lille Rex i sådan her. Ja. For helvede da. Og det er et lille net. Og det er et lille net. Ej. Prøv at lade ham løbe en gang. Jeg har ham på film nu. Det er meget yderligt. Ah, sindssygt, mand. Største skide, jeg nogensinde har haft. Det er meget lille net, er det ikke, Henrik? Det er det. Men Ja, hvor skal vi må vi smide jo den? lære at leve med det. Hvor skal vi smide den hen? Prøv at lade ham løbe en gang med, så vi kan nå. Han er måske træt. Nå, for helvede, jeg bliver ved, og så er det derfor, den ikke kommer nærmere. Ej, den må vi veje. Ja, hvis vi får den ind, ja. Hvor fanden skal vi lægge den hen? Her, vi smider kæmmer herovre. Jeg skal altså lige have mine briller på, jeg vil ikke have den bobler det i øjnene. Altså, jeg er hen bagom derhen. Ja. Du hunder. Nej! Skynd dig lidt til det. Kan du nå det? Nej, jeg kan sgu ikke. Det er jo kraftedeme, mand. Kom så, kom så. Her. Er du sindssyg, mand? Fik du det? Øj. Flot. Meget En flot. lille gide. Tillykke, mand. Tillykke. Nej, Den nåede at knække. Og den nåede at knække, men den blev harponeret. Nej, det var flot. Jeg fik den, mand. Og jeg fik det på film. Vi bliver nødt til at købe en video Så på. stikker han stangen ind i kæften på den og finder en tand, så man kan trække i. Det var godt nok, det der. Sådan. Åh. En rigtig fin gede. Ja, skal den vejes? Det skal Ja, den. det kan den jo. Skal du have den med hjem, eller? Ja, er der nogen, der var hævet den heroppe, ellers så skal den ikke. Jeg spiser den ikke. Jeg kan altså ikke lide gede. Vi skal veje den i hvert fald, inden den ryger ud igen. Ja, hvad er det der? En 4-5 kilo? 3. 3, ja. 2. 3. Fuck med væk. 3 kilo. Så skal vi lige have billeder også. Kamera. Nå, vi kan bare veje den i midten, jo. Og her er der Den siger. er den forkerte vej. Så sidder vi lige for stille, så jeg kan ikke røre helvedes til. Hvad siger den? Her siger den. Men tag den i nettet der. Ja. Tager den her. Ja, der var endelig ikke sned i den der væg, jo. Nej. Hvor er du 5 heldig, mand. gange 25 gram. Hvad siger den så herude? 25. Det er ud det her med det. Så jo så er det derude, så hedder den 3 kilo her. Skal du have et billede? 3 kilo. Jeg fik da ikke kamera med. Jeg har kamera med. Nå, ja, det vil Så jeg sender godt. jeg på nettet. Ja, det vil jeg godt. Ja, det ligger nede Må jeg bag jo dig. lige have svinet ud af. Bag dig. Ja. Den kan åbne, det skal den også. Nå, men det var fordi, det skulle gå stærkt. Ja, Rigtig stærkt. jeg stiller den lige. Vent lidt, han skal lige have kameraet frem først, Henrik. Hvis du nu Så skulle skal tage jeg ud lige det. holde den og alt det der, jo. Ja. Den sidder fast i der. Sådan.
Fine fisk. Og ud med svineriet. Sådan. Så ned på gennem. Og ned i dybet. Ja, den ved ikke rigtigt, den svømmer rundt inde under båden. Ja, ja. Hvad fik du den på? Jamen, jeg fik den på den der lille wobbler der. Den er der. Jeg tror også lige, jeg skifter om til en lille bobler, tror jeg. Ja, du havde ikke... Det er altså ikke mange minutter siden, du fik den der gede. Det der sække ud går godt dengang. Det gør det altså ikke. Du skal bare have lidt ro. Du skal have lidt tid. Den ser ud at kæmpe lidt, den Ja, der. nu er den på vej den vej. Det er nok Den er båden, ude der at driver. svømme en tur. Båden, der driver. Det der, det var fisken, der svømmede. Er det en gede, tror du? Ja, Har den du- måde, den slår på. Du har set den? Nej, jeg kan mærke den. Ja. Sådan. Lad være at sprøjte dit svin. Ja, det er samme størrelse. Er det den samme? Ej, det var vildt, det her. Lige her. Nettet? Jeg filmer. Fanden har du den her? Har vi den jo. Ja, den er mindre. Ja, nu fris. rolig med dig, Marker. Tror du, du kan holde den på den line der? Ja. Samme størrelse. Måske lidt mindre. Den er lidt mindre, den her. Det er en god wobbler, du har der. Ja, øjeblik. Så skal jeg lige vende den, Henrik. Så. En lille gede. Det var gedekylder, Det var det var sød. det, jeg sagde. Jeg er først lige gået i gang. Så lidt det smiler af, ikke? Så. Skal vi afkroge den? Ja, skal der have en afkroning, stykke vand? Det har den sgu klaret selv, kan jeg se. Ja. Det var da bare- pænt af den. Lad nu være at skære fingrene, tage den i øjnene eller sådan noget. Så tager den helt op. Ja, Øverst på gillerne. ja. Dadam. Smuk gede. Tak for kampen, Marker. Goddag, farvel. Filmer vi? Ja, ja. Ja, ja. Og der er en stor gede, der har været efter den, der havde et bidemærke i røven. Ja. Den vi er der, ja.